Her bogreception, og vi skruer tiden tilbage til 2023, fordi det er 50-året for stiftelsen af vores bogforening. Ja. Jeg vil sige velkommen til jer. Tak for jeres tålmodighed med at vente på, at en bog om 50 års fødselsdagen for beboerarbejdet op først kommer nu. Det tager jeg på mig, men vi er heldigvis en hel flok, og det er det jo med beboerarbejdet. Det er jo et stort kollektiv, et stort fællesskab, vi har heroppe, og en af grundene til, at folk trives heroppe, det er jo det, I ved om en landsby. I Afrika, der siger man jo noget med, at det tager en landsby at opdrage et barn til et ordentligt menneske. Og jeg tænkte, de 3 år, hvor jeg var i Sydafrika og lavede noget med børn og unge dernede, der sagde de, at det var et begreb, det hørte med til Circle of Courage, sagde de. At det var belonging, det var det at vide, hvor man hører til. Og derfor har vi jo også lavet en plakat en gang heroppe, der hed Rødder og Vinger. Man kan ikke flyve, hvis ikke man ved, hvilke rødder man har. Så hvis man nu læser den her bog, så får man noget at vide om kvarterets historie heroppe. Og det vil sige, det er betydningen af det med at lave noget om historie. Det er jo det, at man skal kende, hvor fanden man kommer fra. Altså, det er jo meningen med at bikse med det her. Og jeg er ikke fagmand på det. Jeg tror, den eneste af bidragyderne i bogen, der er lidt mere fagmand, det er faktisk Claus Bjerre, der sidder her. Han har lavet det første kapitel om kvarteret, før det blev et kvarter. Da det var Galjebakke og Epidemi-sygehus, og rapperne boede heroppe, og det var losseplads og fattige.